Hej, det er Patricia Højbo, og velkommen til Det Fede Liv for Life. I dag der skal vi snakke lidt om mineraler. Hvis du kender mig, så ved du også, at jeg anbefaler, at man tager et kosttilskud af vitaminer og mineraler. Det, som er rigtig, rigtig vigtigt i den sammenhæng, det er, at det er den rigtige form. Så syntetiske vitaminer, eller supermarkedvitaminer, som jeg plejer at kalde det, det kan være svært at optage. Kender du mig, så ved du også, at jeg siger, at det er dyrt tis. Og det er, fordi vi ikke kan optage det, og vi simpelthen bare tisser det ud. Sådan noget som kaliumcitrat er noget, som jeg mener er meget, meget vigtigt. Det har du sikkert også hørt om, hvis det er, at du har fulgt mig lidt tid. Jeg mener, at det er meget, meget vigtigt, at vi får kaliumcitrat, og kaliumcitrat er et meget misforstået og overset mineral. Det findes faktisk ikke engang i multivitamin, heller ikke de multivitaminer, som vi plejer. Som vi anbefaler. Vi skal have, hvad der svarer til 4700 mg kaliumcitrat i døgnet. Det er ret meget, og så alligevel ikke. Og man kan måske spørge sig selv, jamen jeg lever så sundt og spiser så sundt, så får jeg det ikke bare via kosten. Nej, det gør du faktisk ikke. Det er meget, meget svært at få, og det er fordi, det hænger sammen med, at vi simpelthen ikke har nok vitaminer og mineraler i vores kost. Vores grøntsager indeholder ikke nok vitaminer og mineraler. Det har noget at gøre med, at markerne simpelthen ikke kommer til at ligge brak, som de burde gøre, eller som de gjorde før i tiden, så vi får ikke nok af de her vitaminer og mineraler. Desværre, så derfor er det vigtigt, at vi får det udefra, og det er vigtigt, at det kommer fra en organisk kilde, så vi faktisk kan optage dem. Der er mange misforståelser omkring kaliumcitrat, fordi lige så snart, at det er noget med kalium, så kan vi godt blive lidt bange, og nej, er det ikke farligt, og kan man ikke dø af det, og så videre, så videre. Der er det rigtig, rigtig vigtigt at differentiere. Og jeg differentierer meget mellem kaliumklorid og kaliumcitrat. Kaliumklorid er det, som bliver tilsat vanddrivende medicin. Fordi når det er, at vi får vanddrivende medicin, så dumper vi en masse mineraler. Og derfor tilsætter man simpelthen kaliumklorid, for ligesom at gøre mindre skade. Det, som er med kaliumklorid, det er svært at optage i cellerne. Hvorimod så noget som kaliumcitrat, som vi anbefaler, det er nemt at optage i cellerne. Og vi synes, det er vigtigt, eller det er vigtigt, det der er afgørende, det er, at det kommer ind i cellerne. Så noget som kaliumklorid, det ligger sig i blodet, fordi det er svært ved at komme ind i cellerne. Kalium, det indgår i det, som vi kalder natriumkaliumpumpen. Og det betyder, at i cellerne, der pumpes natrium ud og kalium ind hele tiden. Og det skal være i balance. Er det ikke i balance, så kan vi binde væske i benene og i fødderne og i hænderne og under øjnene. Og vi kan have uregelmæssig hjerterytme. Vi kan mærke vores hjerte slå. Og når vi ligger os på puden om aftenen, så kan vi simpelthen høre vores hjerteslag. Og vi er kommet dertil, så ser det ikke særlig godt ud. Så skal vi altså gøre noget, og vi skal gøre noget nu. Når vi spiser for mange kulhydrater og sukker, så udskiller vi også en masse vitaminer og mineraler fra kroppen. Derfor er det bare ekstremt vigtigt, også selvom vi lever DFL, at vi får nok vitaminer og mineraler. Men det er klart, at når vi lever sådan her, så har vi større chance for at få nok. Men for at få 4700 mg af det her kaliumcitrat, så skal vi have, hvad der svarer til 10 store portioner af de grove grøntsager hver dag. Og det er ret meget. Så at vi eventuelt spiser eller tilsætter mellem 1000 og 1500 mg kaliumcitrat hver dag, det er altså ikke særlig meget. Så der er ikke noget at være bange for. Så du kan trygt tage det her kaliumcitrat. Vigtigt er, at det kommer fra en organisk kilde, det skal du huske, og det skal du faktisk huske med alle dine vitaminer. Du kan eventuelt skrive til mig, hvis du er i tvivl om de vitaminer og mineraler, du tager, om det er noget, kroppen kan optage, eller om det simpelthen bare bliver dyrt tis, fordi vi bare tisser det hele ud igen. Det var alt for den her gang. Vi ses. Hej.